Her er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg tror, der er i hele haven er der måske 60 roser. Det lyder af meget i sådan en lille have, men altså, der er faktisk roser alle steder. Jeg tror, jeg har haft det her hus i 20 år. Da jeg købte huset, så haven helt anderledes ud. Der var slet ikke så mange roser, og der var bede på en helt anden måde. Hele græsplænen inde bagved der. Det var en stor køkkenhave, og den nedlagde jeg så. Og så begyndte jeg at købe roser og plante roser. Oprindeligt havde jeg kun Constant Spray, der voksede op til at tage altan. Men så hernede, der plantede jeg så på et tidspunkt Paul Transom, som har altså en viljestyrke, som man tror, det er løgn. Så den har altså blandet sig nu, i stedet for, fordi den er egentlig plantet der på hjørnet. Men nu er den altså kravlet op, og er begyndt at falde ned igen, så der er de der flotte ranker. Der var, jeg havde engang en vens kone på besøg, og hun havde hørt meget om den her have. Det første, hun sagde, det var, jamen hold da op, sikke en rodebutik. Og det er det jo også på en måde, fordi de også får lov til at gøre lidt, hvad det passer. Men selvfølgelig klipper jeg dem om foråret, og jeg gøder også med hestemøg ned fra rideskolen. Men det der har jeg svært ved at styre, fordi de pludselig bliver så... så bliver det så meget i højden, ikke? Og jeg tror sådan set, nogle af dem, sådan en boudinage, er egentlig ikke nogen klatrerose, så vidt jeg ved. Men det får den altså lyst til her. Derinde, der stod oprindeligt et meget højt fyrretræ, som var meget kedeligt. Og så plantede jeg den der Paul Simmerlæne Mosk, og efter ikke særlig mange år, så var den altså helt oppe i toppen. Så jeg tror, den var omkring en 10 meter eller sådan noget. Men så var der den der storm, det hed Bodil, som det væltede røg helt ind mod huset. Og så fik jeg fjernet fyrretræet, og så var der jo en rose, som ikke havde noget at gro op af. Så det betyder altså, at i stedet for at gro op, så gror den bare, bliver den bredere og bredere og bredere. Så det er efterhånden et ordentligt stykke have, den har taget. Men det kan jo ikke blive mere at gå, fordi næste år så er den herude, ikke? Og næste år, altså. Så jeg tror nok, jeg er nødt til måske at ofre den. Jeg har mange røde og lyserøde, og jeg har ikke så mange gule. Jeg ved ikke, hvad det er for en fordom med gule roser, men jeg har altså nogen. Det er tre forskellige. Dels er det en, der hedder Paul Transom. Og så er der Boudinage, den hvide. Og så er der den her, som er så dejlig, som hedder Celsiana. Den starter, når den springer ud, så er den altså så rigtig lyserød. Og så jo ældre blomsten bliver, jo mere hvid bliver den. Og så går jeg i have, jeg synes, det er vidunderligt. Jeg bruger mange timer her. Det er sådan afstressende. Og man tænker ikke så meget på alt muligt andet, som man godt kunne gå og bekymre sig om. Så tænker man kun på noget jord og nogle regnorme, og når der skal noget vand ned til rosen og plante en rose. Og jeg elsker det. Jeg bruger jo aldrig gift eller noget som helst, så jeg gøder også kun med hestemøg. Ja, det er måske også derfor, de bliver så enormt store, mange af dem. Ja, så når der er bladlus, så går jeg så og nuller dem af, eller sprøjter vand på dem, og så, jo, så er der de der stråleplet, men altså, der er jo ikke noget at gøre ved det. Så skal man brænde bladene, og jeg ved ikke, det gør jeg altså ikke. Og så siger jeg, er der mange, der siger, det er så svært med roser. Men det, altså, jeg synes ikke, det er så svært. Det er jo begravet hul. Og så putter man ned i, og så